Bornholm er en lille bitte ø, som ligger i Østersøen, som har en fuldstændig fantastisk rig natur. Det er ligesom om, der bare er mere af alt. Der er ligesom bare det hele. Der er smukke, smukke skove, enge, bakker. Det er ligesom om, alt Danmarks natur er samlet på et sted. Sætter det arter varmt, mand. Jeg hedder Nikolaj Nørgaard, og jeg er køkkenchef og medejer af restaurant Cadeau. Cadeau er to restauranter, en på Bornholm og en i København. Bornholm er den her smukke lille ø, hvor vi kommer fra, os der driver projektet. Vi åbnede i 2007. Og i 2011 åbnede vi en aflægger til restauranten i København og laver mad, som udgår fra det bornholmske terroir eller den bornholmske natur. Det vi skal lave er en ret med hvide asparges og grønne asparges. De er begge to marineret. En bouillon på knivmuslinger, solbærblade, gaderasparges, peberrod, alt muligt lækkert. Solbærbladene er plukket i haven for ganske kort tid siden. Det lugter lidt af kattepis også, og sådan, men på en god måde. Pis godt. Der kommer lidt grænskud på, spinatpuré, ærtesaft. Det er sådan essensen af Cadeau. Velkommen. Vi skal lave en ret med knoldsinderi, som er bagt med ostefedt og ristet hø. Ostefedt, det er olie, som vi trækker med mod dansk kromælksost. Det her selleri, det bliver stegt på panden, efter det er bagt sammen med hø, som vi så sætter ild til, så det ligesom ryger og brænder. Og vi putter lige lidt ting under osten. Vilde løg, for eksempel, før vi rister den. Skovmyre, som min far, han var ude at fange. Eller samle, kan man sige. Man jager ikke rigtig myre. Og han tager dem bare. Når man så tager den i munden, og tykker, kommer der sådan en sekret ud fra kroppen, som ligesom popper. Myrerne giver en helt sindssyg syre og aroma. Og så en sauce på reduceret kernemælksvalg og sellerisaft. Jeg har restauranten sammen med to underskønne drenge, Magnus og Rasmus. Og jeg tror, de har lyst til at holde fest. Jeg skifter lige. Magnus har jeg kendt siden han var 11 år og gjorde rent på en restaurant, hvor jeg arbejdede. Rasmus er barndomskammerat, og vi har været venner i hele livet. De er tørstige og sultne. Køreglas. Magnus han er et meget varmt menneske. Ej, hvorfor har jeg ikke nogen shorts? Har du ikke det? Nej, jeg har ikke. Du havde da shorts på i går. Nej, jeg valgte dem fra. Jeg kan også gerne have saks. Ja. Ej, ved du hvad? Jeg klipper dem. Det er sgu for varmt her. Så lavede han bare et par shorts. Hvad spiller det? Hvad har du taget med af vin? Vi har fire. Er det sgu ikke nok? Nej. Slet ikke. Sancerre gider vi sgu ikke drikke. Vi skal have noget vin. Mere vin. To mere. Det var den sidste compassant, ikke? Det er det første, der kommer på bordet i dag. Så det. Vi skal til Christianshøjkronen og besøge Troels, som er en god ven og en pissegod kok. Det var pissegod for dig. Ligger inde i skoven. Meget, meget, meget idyllisk. Et sted, vi vender tilbage til. Ja. Hej, Troels. Troels har vi kendt i mange år. 15 år, vil jeg tro. Skål! Over valpe. Når man spiser frokost på den måde, så kan man ligesom ikke komme udenom, at man også skal have en øl, og man også skal have lidt snaps. Troels er rigtig god til at lave snaps. Han laver mange hjemmebrændte. Vi fik først en grænsnaps, en snaps lavet på grænskud, til en sild, som var, hvor der også var græn på. Det er simpelthen fuldstændig fantastisk idyllisk at sidde udenfor i det gode vejr midt i en skov og spise frokost. Det bliver sgu ikke meget bedre. Iskolde kringler. Kølige svaler. Rasmus han downer ofte ting. Bare der ved. Jeg er fandme god til. En vild æble, lavet på de helt små, nye vilde æbler. Ej, hvor er du god til at hælde op, mand. Det var fuldstændig fantastisk. Helt sindssygt godt. Det smagte mere vin, end det smagte snaps. Det var helt vildt. Så er det ristet fransk kylling. Hvide asparges er stegt i smør, og en blanketsauce lavet på kylling, fløde og smør. Og det smager. For satan, det smager godt.
Når Magnus siger sådan, så ved man det godt. Nul. Vi skal til Svanike Røgeri, som ligger her. Og der skal vi ned og hente guldet. Rådsel. Svanike Røgeri har 5 skorstene. Jeg tror kun, de bruger en af dem, eller sådan noget. 2 måske til at ryge. Det er resten er pynt. Du skal have noget i den, tror jeg. Stiv krop, ikke? Sådan der. Det dufter pissegodt. Det der dufter røg, der er ligesom, når man kommer i nærheden og sådan noget. Det er på en eller anden måde bare sådan en slags soundtrack. Hvordan? Til barndom og hjemstavn. Bornholm er meget kendt for den røde sild. Traditionelt har der blevet røget fisk i stor stil. Det har været en kæmpe eksportvare for Bornholm i gennem tiden. Hej, Rio. Hvordan går det? Og så kommer vi ud for at få det traditionelle. Også det. Men jeg tror gerne, vi vil have noget sild med, faktisk. Vi tænker at lave en lille picnic på færgen, faktisk. Og nogle bajer. Yes. Jo, vi skal lige have en øl. Man får altid en lille ind at styrke sig på, når man er på røget i Svanike. Skål. Du stopper med at drikke, eller? Spørgsmål. Åh, okay. Skål i spørgsmål. Magnus fik selvfølgelig også en ventedelle. Det tror jeg sgu ikke, han nogensinde har prøvet at ikke gøre. Og jeg måtte også lige hen og hjælpe med at pøse noget vand på brændet. Hvad skal være mere end, mere end rådsel? Hvad skal være? Mackerel. Mackerel? Vi nøjes med et par sider ad gangen. Smukt. Hvad med noget varmrød laks? Gerne. Det kan jeg godt lide. Ej, hvor er det fantastisk. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Slut. Lille madpakke. Fantastisk. Vi glæder os. Hej. Tak. Jeg ved ikke, de lige klipper det. Ja, det er hver gang. Er nogen, der vil have det? Stop, stop. Ej, nu er jeg våd igen for helvede, altså. Det sidder der sig med. En skøn køretur er faktisk køreturen fra Svanike, og så hele vejen nordpå, der ligger en ølbar, som hedder Pennyland, og de laver helt fantastisk håndværksøl. Ej, jeg skal pisse nu. Jessica er flyttet hertil fra Australien for at lave øl sammen med sin mand. Og de har simpelthen bare valgt at flytte til Bornholm og brygge øl på det her fantastiske hotel. Oh, hi again. Hello. I miss you guys. I've sort of forgotten what your faces look like. It's been aged on Bordeaux barrels now for 11 months. And so it'll be there pretty much. I'm getting this into bottles as of this week. This and food. It's good. Oh, it's so good. It's so good. Yeah, it's so amazing. Yeah. Smager på alle mulige øl, og så kommer hun og hjælper mig også med en gin tonic til os. De laver deres egen tonic, og det skal vi selvfølgelig også have, ikke? Smager fantastisk. Og nedryger det. Ej, vi skal lige have nogle bajer med. Det kan vi undgå, de der færgebajer der. Det kan da ikke. Lige for tømt ud, skat. Har I nogensinde set mig slå koldbøtter? Vi fik sgu lidt travlt, da vi skulle fra Pennyland. Det var lidt for hyggeligt. Så vi var faktisk sent på den for at nå den her færge, som vi skulle med til København. Skøn jer for helvede! Helvede, var det hyggeligt, altså. Ja, så må sejle lige høj bølgegang her. Ej, hvor du drikker den flot! For at komme til København, så skal man tage en færge fra Rønne på Bornholm, som sejler til Sverige. Det tager en time og 20 minutter. Det når det. Vi når det altid. Og så kan man så køre igennem Sverige til København. Venstre, venstre. Slap nu af. Vi er der for helvede. Vi har god tid, drenge. Let's go find a table! Vi møder så Knald på færgen. Hvad så, Knald? Som er en rigtig god ven. Og Knald, han er altså ekspert i at lave sol og gudhjem. Som er den her mad med rugbrød, smør, røget sild, fileter, altså pillet, purløg, løg og en rå æggeblomme. Hold kæft, der er meget sild her, altså. Det er en god idé lige at slå skindet for at blødgøre kødet. Så slipper det lettere indeni. Det er mærkeligt. Så må jeg se at spise den på der. Nej. Det er godt, der er æggeblomme på glasset. Wow. Tak. Vi skulle til København, fordi vi skulle spise på Pony på Vesterbrogade, som er vores restaurant, vores uformelle lillebror. Det er bare et lille bitte hul i væggen. Ja, ud, mand.
at det er sort. Jo, vi er i dag i simpelthen. Skål, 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 skål. Det er den smukke distortion. Skål. Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Hvad skal vi lave? Hvad skal der ske? Hvor er vi på vej her? Til Pony. Velkommen. Hej, det er Svend. Hej, hej. Du må gerne dobbeltdøbe, ikke? Det smager latterligt godt, det her. Det plejer vi altid at gøre på Bonnie. Sådan til. Vi fik bagt rokkevingen med kålskud. Sammen med en ret med grillede kalvebrisler og grillede løg. Jeg kunne æde det alene. Helt ud og smager godt. Allez les bleus. Allez les bleus. Skål. Du får den der. For Pony gik vi så ned til Distortion. Vi er vel en af verdens største gadefester, som rykker rundt i København for at besøge Ali, vores rigtig gode ven, som har sin egen scene. Og det bliver mere intens, jo dybere man kommer ind i Vesterbro. Ali han byder os velkommen med noget så lækkert som Jägermeister shots i sådan nogle patronhylstre. Jeg ved kraftigt, at man ikke drukket det, siden jeg var teenager. Det var bare med til at skyde os endnu vildere. Endnu længere ud over kanten. Skal vi videre for den der distortion? Så vi hoppet ind i bilen og for ligesom at køre mod Christianshavn. Og kan du til tonerne af Safri Duo. Helt fantastisk frygt. Hold kæft, hvor er I flotte, mand. Som vi kommer, er der tændt bål i gården, og der er bajere på køl og masser af vin. Vi skal have noget brisket. Ja. Og vi fik brisket sandwich, brisket slider, brioche, brisket, sinaps dressing, barbecue, coleslaw. Jeg bruger altid hænderne, når jeg laver mad til mig selv. Det kan godt være lidt rustikt, ikke? Fyldte bagte kartofler. Come on. Helt fucking fantastisk. Guys, så er der munchies. Det virkede, som om folk var pissesultne. Folk voldfrodede det der mad der. Kastede dressing på brættet og dyppede briskets og spiste coleslaw med hænderne. De fyrede den af. Men jeg kunne se i dag, da jeg kom ind, at festen ikke sluttede, da jeg tog hjem. Den fortsatte til den lyse morgen. Det er der ingen tvivl om. Så vidt jeg ved, at der ikke er nogen af dem, der er kommet endnu. Flot fyr i baggrunden. Hej. Hvor er det? Det går godt. Er du frisk? Ja. Jeg er flyvende. Det er lige tog i stolen.